Så blev det endelig fjerde lørdag, første søndag i advent. Og det er jo så på tide, at I skal åbne den sidste pakke, I har i jeres adventskasse. Og hvorfor så ikke tage en hel flaske gin? Det er så nu, jeg skal bryde overraskelsen og sige, at i en af adventskasserne, der ligger der faktisk et gavekort på 500. Så det kan jo være, der sidder nogen derude nu og jubler og er glade, fordi I har fået et gavekort på 500. Men tilbage til djinden. Djinden, den kender I jo. Den kender I jo til udløse. Men det her med at kan få et godt glas. God gin og tonic. Og samtidig så ligger der lidt sørret citrus i jeres kasser også, som I passende kan bruge til jeres gin og tonic. Men husk nu, når I laver jeres gin og tonic. Jeg har sagt det så mange gange, jeg siger det igen. En del gin, en del tonic. Og så nyd jeres gin og tonic. Og måske I kan gemme det i flasken, fordi hvem ved, det kan jo være, at du har brug for den her den 24. også til lige at få sådan en lille opstram. Men jeg håber, I har nydt jeres adventskasse. Og så vil jeg gerne have lov til at ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Vi ses.